Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg skal nok prøve at tale så højt og tydeligt som muligt, men jeg er lidt syg lige nu, så det er lidt svært. Men ja, så i dag der vil jeg lave en længe vindue Q&A. Jeg har fået nogle spørgsmål, som jeg vil læse højt. Og alle, der har stillet spørgsmål, får et shoutout til sidst i videoen. Der er ikke så mange spørgsmål, men nu vil jeg bare lave dem. Første spørgsmål. Hvor har jeg den? Jeg ved det ikke. Jeg er cirka 1,68, tror jeg. Ja. Næste spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år gammel og fylder 11 den 8. juli. Så det er snart om 2 måneder cirka. Og næste spørgsmål er, hvor gammel er din hest / pony? Jeg ved ikke, hvor gammel de er faktisk. Det skal jeg faktisk også lige have spurgt Frede om. Jeg ved ikke, ellers vil jeg gerne svare på det. Næste spørgsmål er fra en ny kanal. Bruger du make-up? Ja, jeg bruger make-up nogle gange, hvis jeg har lyst. Og hvis ikke jeg lige har lyst eller overskud, så gør jeg det ikke. Næste spørgsmål er dine forældre skilt? Ja, mine forældre er skilt, og det er også derfor, at jeg nogle gange har nye lokationer i mine videoer. Så ja. Men ja, mine forældre er skilt. Ja. Så vi bor i en lejlighed, og så bor jeg også i et hus. Og næste spørgsmål er fra en ny kanal også. Top 5 venner. Det er ikke fordi jeg kan svare på det. Jeg har bare så mange venner. Okay, ikke pick-me-agtigt, men jeg vil ikke udstille mine venner og sådan sige det, men ja, jeg kan godt sige, hvad jeg hedder. 5 af dem i hvert fald, men de er alle sammen lige vigtige. Altså, de betyder alle sammen lige meget for mig. Sofie, Anaya, Mina, Ejle og Sofie, Ejle, Anaya, Mina og ja. Det er i hvert fald nogle af dem. Men næste spørgsmål er top 5 heste fra GFC og VSR. Jeg kan starte med GFC. GFC, det er min bygger. Ja. Altså, der står top 5, men jeg siger top 6, hvor der er 6 heste. Ja, så den første er Sandra. Og hende, der har stillet spørgsmålet, det er nok også hendes første, tænker jeg. Og så kommer Teddy, Heine, Thor, Fidus og så Lucky. Ja, det var min top 6. Og så VSR, så er det Dolly, Dreams, også hende, der har stillet spørgsmålet, hest på VSR. Dolly, Dreams, Coco nok, og så, altså Coco, ja. Coco, og så nok Paris, hun ser også meget sød ud. Og så nok Markus, tror jeg. Ja. Og nu kommer vi til shoutoutet. Det første shoutout går til Isa, selvfølgelig. Det er hende, der stillede de sidste spørgsmål. Ja, hun er verdens bedste, så. Næste shoutout går til Freja. Hendes kanal handler lidt om hendes hverdag, tror jeg. Jeg har været inde og kigge lidt. Ja. Gå ind og følg den. Næste shoutout går til Emilys Ponyverden. Og handler selvfølgelig, som vi nok kan regne ud, om heste. Hende skal jeg virkelig også gå ind og følge. Virkelig godt. Hendes Starboy er virkelig god. Ja. Tak for spørgsmålet, dem der stiller spørgsmål. Og så ses vi egentlig bare igen i min næste video. Eller short. Det ved jeg ikke. Jeg tænker, det bliver short, fordi jeg er god til spam. Men vi ses. Hej.